Det er onsdag, klokken er 19.30, så det er tid til det ugentlige webinar i det politiske mødested. Velkommen alle sammen. I aften skal vi tale om social udsathed, og jeg skal vende tilbage til det om lidt. Men inden da vil jeg traditionen tro lige give en update på, hvor hele det her netværksarbejde befinder sig. Og så vil jeg egentlig også gerne lige knytte en kommentar til en sag, der fylder meget i medierne i øjeblikket. Siden vi var sammen sidste onsdag, har jeg selv deltaget i debatten på DR2 og i P1-debatten på P1 om de danske børn i Syrien. Og det er en sag, der begynder at spidse sig til, fordi som man kan se i medierne, så er det lidt uklart, hvad for nogle efterretninger, der ligger fra vores tjenester, i det her tilfælde Forsvarets Efterretningstjeneste. Hvad er det for en sikkerhedssituation, der er omkring de her børn, og afledt af det, hvad er det så for en sikkerhedssituation, der er for os, der er i Danmark? Vi ved, at IS tager børn ud af lejrene for at radikalisere dem og træne dem til børnesoldater. Vi ved ikke med sikkerhed om det, der står i Ekstrabladet, som dybest set handler om, at der med et eller andet konkretiseringsniveau er nogle IS-planer om at tage børn ud fra det afsnit af lejrene, hvor de danske børn befinder sig, er rigtigt. Jeg er selv medlem af Folketinget. Jeg er medlem af Udenrigspolitisk Nævn. Vi havde tre minister i samråd i fredags. Jeg er stadig ikke rigtig klogere på det. Men jeg har selv nået den konklusion, at det for vores allesammens skyld er bedst at tage de børn hjem nu. De er danske statsborgere, og det er min meget klare vurdering, at på et eller andet tidspunkt kommer de hjem. Der er dygtige jurister, der fører deres sag, og jeg er helt sikker på, at et juridisk spor på et tidspunkt vil føre til, at børnene kommer hjem. Det er derfor, jeg selv har nået den konklusion, at så er det bedre at tage dem hjem nu og deres mødre på en ordnet facon. Børnene, for at de kan få et ordentligt barneliv, undgå radikalisering, blive gode samfundsborgere, møderne for, selvfølgelig, at straffe dem. Det har været fremført i debatten, at det er svært, men det er ikke ret svært. Da jeg var statsminister, der skærpede vi terrorlovgivning og straflovgivning på en sådan måde, at man kan ifalde fængselsstraf alene ved at rejse ud til de zoner, der var besat af islamisk stat. Så jeg er slet ikke i tvivl om, at møderne vil blive dømt til fængsel, hvis de kommer hjem. Det er mit synspunkt. Det har jeg stået på, og nogen siger, jamen hvorfor først nu, Lars? Og til det vil jeg sige to ting. For det første, så var vi rigtig mange, der både har arbejdet for og drømt om, at der kom et slags internationalt tribunal, altså en international domstol, der kunne placeres på stedet derude, hvor kampene blev kæmpet. For de siger sig selv, at det havde været langt lettere at retsforfølge syrienkrigerne på stedet, hvor der kunne føres vidner. Nu er der snart gået 2 år siden folketingsvalget, og der er ingen tegn i sol, måne og stjerner på, at der kommer et internationalt tribunal. Så de mennesker, de sidder bare derude, i kurdiske fangelejre, til stor gene for kurderne. Og det bliver vi nødt til at forholde os realistisk til. I øvrigt var min regering allerede langt i centraladministrationen med at hjemtage et barn, hvilket blev sat et stopper for ved regeringsskiftet. Så vi var på vej. Det er min position. Der er rigtig meget spinden og kævl i aviserne om, hvem ved hvad. Jeg har det synspunkt, at jeg håber, at de partiledere, som står på den linje, at børnene skal blive derude, er fuldt informeret. Og ikke bare har informationerne fra Ekstrabladet, men har været op og banket på statsministerens dør og sagt, vi vil gerne vide det hele. Fordi jeg ved jo, at det ved siden af de formelle rum, der findes i Udenrigspolitisk Nævn og i Kontroludvalget og i andre folketingsudvalg, jo er det sted, hvor man kan mødes en kreds af partiledere, der ligger en fælles linje og dele informationer også af fortrolig karakter. Så hvis ikke allerede de partier, der fortsat altså bakker op om statsministerens dejlige linje i den her sag, har alle informationer, så synes jeg, at de skulle bede om at få dem. Og så vil jeg tro, at de vil nå den samme konklusion som jeg, nemlig at det er bedre for Danmark, for vores sikkerhed, at tage børnene hjem.
Med hensyn til netværket, så går det jo fremad, at vi er de her godt 15.000 medlemmer, der er også ved at komme noget styr på organisationen. Vi har fået adgang til nogle lokaler i Herlev, hvor vi har etableret et lille sekretariat. Det er bevæbnet til tænderne med frivillig arbejdskraft. Det har været fantastisk at opleve. Der er en frivillig sekretariatsleder, der arbejder fuldstændig kong og mor i en periode. Der er en række af netværkets medlemmer, der har rakt hånden op og sagt, at vi vil gerne lave sekretariatsarbejde og indgå i en turnus. Jeg er ret imponeret over det. Den anden morgen havde jeg et møde med fire medarbejdere. Den ene af dem, hun kom helt fra Gråsten, har henvendt sig og sagt, at jeg vil gerne ligge to ugentlige arbejdsdage om ugen i det her sekretariat og tage toget fra Sønderjylland til København, overnatte du sådan en bekendt, og så tage hjem igen. Det er dybt, dybt taknemmelig for. Det er ganske flot, og det betyder, at vi nu så småt er ved at få, kan man sige, struktur på det hele. Det er også baggrunden for, at jeg til en avis i morgen, Jyllandsposten, har udtrykt mig måske lidt mere præcist omkring ambitionerne rent politisk, end jeg har gjort før. For jeg har sagt, hvad jeg også har sagt her før, at det er min bestemte ambition, at det her skal blive til et politisk parti, hvis ellers at det indledende arbejde her over foråret viser, at det er bæreevne. Og det betyder to ting. Det betyder, at vi sammen skal kunne lave et parti, som er valgbart, som ikke skal ligge og snuse til spærregrænsen, men som kan komme i Folketinget på en måde, hvor det kan mærkes. Og det betyder for det andet, at det skal være et parti, som har appel ud over den her gamle rød-blå inddeling af det politiske landkort. Sådan at det ikke bliver et parti, der bare kanibaliserer i den ene side, men rent faktisk kan komme til at opfylde en mission som et parti, der bygger bro. Men det, jeg synes er hovedudfordringerne nu, nemlig en socialdemokratisk stillstandsregering, som ikke bliver udfordret af den venstrefløj, der er dens parlamentariske grundlag, eller alternativet en blå regering, som er i lommen på en yderste højrefløj, som hellere vil tale om i går end i morgen, som ikke vil respektere konventioner, som bliver ved med at deltage i en konkurrence om at have en skarpere symbolpolitik i udlændingepolitikken. Jeg er ikke naiv. Jeg går også ind for en fast og fair, men også ordentlig udlændingepolitik. Men jeg er ked af, at det hele er låst, som det er. Så det er en ambition, at det her skal blive et politisk parti. Vi begynder også at mærke engagement og støtte på anden vis. Der er en erhvervsklub, der er etableret, der begynder at komme medlemmer ind. Vi har fået en indsamlingstilladelse og har fået en mobile pay-konto, sådan at alle jer, der siden 8. januar faktisk har skrevet, hvorfor koster det ikke noget at melde sig ind, og kan man ikke støtte på en eller anden måde, faktisk har en mulighed for at gøre det. Og alt er velkommen. Små beløb, større beløb, store beløb, fordi det kommer til at koste nogle ressourcer at forvandle det her politiske netværk til noget mere og noget større end afgørende stemme i den politiske debat. Så meget til en start, og det blev til den lange side her i dag, det undskylder jeg. Nu skal vi så i gang med aftens emne. Social udsathed, det er jo et meget, meget bredt tema. Men det dækker over et dilemma, som jeg i hvert fald har brugt en stor del af mit voksne liv på at gå og filosofere over, uden rigtig at finde svarene. Nemlig, hvordan kan det være, at man i et af verdens bedste lande, et af verdens rigeste lande, et af verdens mest veludbyggede velfærdssamfund, et af de lande i verden, der måske har det mest finmaskede sikkerhedsnet, man overhovedet kan komme i tanke om, alligevel har mennesker, der falder igennem, og som falder helt igennem, og som lander på samfundets bund. Kan vi være det bekendt? Kan vi gøre det anderledes? Angriber vi de her problemer rigtigt? Er vi realistiske nok i vores tilgang til det? Det er det, vi skal diskutere i dag i forskellige facetter. Og vi har inviteret spændende og interessante mennesker med, som jeg glæder mig til at høre nærmere fra. Jeppe får ordet om lidt for at sætte det hele i gang, men jeg ved, at den første, vi skal møde, det er Nanna Godtfredsen, som er gadejurist, og som jeg efterhånden har kendt en årrække, først lidt løst, nogle få besøg, og siden jeg stoppede som statsminister med lidt større regelmæssighed, og jeg har haft det privilegium at få lov at gå på gaden med Nanna og hendes folk
Og derfor, altså selv renonceret på nogle synspunkter, jeg har haft, for eksempel omkring den narkopolitik, vi fører i Danmark. Men det kan vi alle sammen vende tilbage til. Velkommen til. Glad for, at I gider at være med. Glad for jeres opbakning. Glad for jeres tillid. Jeppe, ordet er dit. Jamen tak for det. Så vil jeg tage ordet, når nu jeg får det. Og også herfra ønsker jeg alle sammen velkommen til endnu et webinar. Hvis I går ind på LarsLykke.dk, så ligger der jo faktisk nu 11 timers samtale om alt mellem himmel og jord. Ja, ikke alt mellem himmel og jord. Vi er ikke nået til det hele endnu, men hvis I kigger længere ned, så står programmet også for de kommende webinarer. Vi kommer altså hele raden rundt, og i dag er vi glade for netop at skulle tale om de socialt udsatte. Jeg skal også byde velkommen til alle jer, der kigger med på Facebook. Det er jo faktisk første gang, I har kunne kigge med ind i det politiske mødested, hvor vi hver onsdag 19.30 mødes til det her webinar. Det har foregået primært på Lars' hjemmeside, men nu går vi altså også ud til alle jer og glæder os til at også tale med jer og ønske jer indenfor i netværket, hvis I har lyst til det. Det er som end, som Lars sagde, ganske gratis. Bare gå ind på LarsLykke.dk, og så kan I være med i netværket og altså også være med her hver onsdag. Og som Lars også ganske rigtigt sagde, så skal vi allerførst tale med Nanna Godtfredsen, gadejurist. Lidt senere skal vi tale med Andy Kjeldgaard, som har siddet i fængsel på et tidspunkt og både altså oplevet det indefra og også oplevet, hvordan det er pludselig at komme ud. Vi har Dennis Lindhardt, der kommer fra Svenstrup Gård oppe i Aalborg, et forsorgshjem, og dermed også kender det her område indgående. Vi har Sandra Bertelsen, Sandra, som er en af tønderpigerne, som vi jo alle sammen lærte pludselig at kende gennem gruopvækkende forsider, og vi skal høre fra Sandra, hvordan systemet i virkeligheden har hjulpet hende bagefter. Og derudover har vi René Dahl Andersen, der er forfatter aktuel, bogaktuel hedder det vist, har været betjent på Vesterbro og kan fortælle en hel del om, hvordan det var at gå rundt der på gaden. Vi vender tilbage til alle sammen, men starter altså med dig, Nanna. Nanna, kan du prøve at tage os med, os der ikke har gået på gaden, eller været nødt til at gå på gaden, os der ikke har solgt vores krop, og os der ikke har været afhængige af et pulver hver eneste dag. Kan du prøve at tage os med dem ned på gaden og fortælle, hvad det egentlig er, du ser hver eneste dag? Jeg kan i hvert fald lige starte med at sige, at dem, der sælger seksuelle ydelser på gaden, ikke sælger deres krop, den beholder de. Og måske starte der, hvor jeg selv startede. Jeg flyttede til Vesterbro i midten af 90'erne, lige forbi der. Jeg havde ikke nogen ambition om at blive gadejurist, men jeg så simpelthen en krigszone for mine øjne. Jeg troede, det var løgn. Jeg kommer fra ganske andre forhold selv. Og jeg havde brug for at prøve at forstå, hvad det var, der udspillede sig, så jeg gik ikke bare forbi, jeg stoppede op, jeg talte med mennesker, og det gjorde jeg i flere år faktisk, et par år, og begyndte så småt at retshjælpe. Der var jeg stadig jurastuderende. De er vanvittigt forskellige, gadefolket, kunne man sige under et. Nogle sælger sex, nogle gør ikke. Rigtig mange bruger stoffer eller andre rusmidler. Det er ikke det, der beskrives som deres problem. Det beskrives som deres løsning på deres egentlige problemer, men det bliver tilgået, som om det er problemet, og det skal væk. Og på den måde, når man møder folk med den tilgang, gadefolket, så har man ligesom tabt dialogen, før den er kommet i gang, i stedet for at prøve at interessere sig for deres forhold. Nogen har klassisk uhyggelige opvækstvilkår bag sig. Andre har haft gode familier og gode forældre, har muligvis, eller har eksempelvis psykiske handicap, som det kan være ADHD, autisme, Aspergers og så videre, som de har selvmedicineret med de her rusmidler, også ofte i mangel af bedre hjælp. Nogen er lynende godt begavet, altså har en IQ langt over gennemsnittet og allerede en minoritet i udgangspunktet på den konto, det er aldrig blevet set. De er meget, meget forskellige. Det de deler, det er, at de ikke er lykkes så godt som efter den danske drøm, så er langt de fleste af os lykkes jo med at skabe et individuelt oplevet godt liv. Et godt nok liv.
Det har vi mulighederne for. Nogen lykkes ikke med det. Og det behøver, der er ikke nogen sådan sikker opskrift på det. Altså, det er ikke sådan, at bare, altså, man har haft en grum opvækst, så går man i stykker. Nogen klarer det jo fint alligevel. Det er heller ikke sådan, at man nødvendigvis går i stykker, fordi man har ADHD eller autisme. Mange klarer sig rigtig fint alligevel. Nogen går bare i stykker, og vi har simpelthen ikke et hjælpeapparat, der kan fange det. Og det, man kan sige om de problemstillinger, de har, det er, at udenlandsk forskning kalder det wicked problems, altså vilde problemer. Det er meget sammensat. Det er ekstremt komplekst. Der kan være noget med opvækstvilkår, der kan være noget med nogle psykiske udfordringer, psykiske handicaps. Der kan være noget med nogle traumatiserende enkeltoplevelser, man har haft. Der er en film, der er knækket et eller andet sted. Og de skal ramme i vores vanvittigt veludbyggede velfærdssystem med alle mulige rettigheder, der skal de ramme så mange døre for at få hjælp. Og det, de har brug for, det er én dør ind. Men det du siger i virkeligheden, er jo, når vi sidder derhjemme med vores kaffe foran vores fladskærm i en varm bolig og føler os nogenlunde trygge, og vi hører politikere, der gang på gang jo siger, at vi lever i verdens bedste velfærdssamfund og alt muligt andet, så oplever du ikke, at vi har et velfærdssamfund, der er fungerende. Nej, det virker simpelthen ikke. Altså, ikke når man har komplekse problemstillinger. Man møder en masse forforståelser. Man møder, det der kommer ud af den socialpolitiske debat, det er nogle politiske forståelser af et problem, som dem, der har problemet, ikke kan genkende. Men de er stort set heller ikke inddraget i politikudviklingen, har ikke været det i årvis. Man spørger ikke dem, det handler om. Hvad kunne du tænke dig, hvad kunne du have brug for? Man vil gerne effektivisere, man vil lave pakkeforløb, og man møder folk, som om de er, som medarbejderne i velfærdssystemet er. Anerkender ikke deres position. Det kunne for eksempel være en, der erklærer en målsætning om at øge sit forbrug af heroinen, fordi det virker psykosedæmpende. Altså den slags målsætninger er der simpelthen ikke plads til. Der er ikke plads til den enkelte. Der er plads til, at man skal passe ind i nogle bestemte forløb. Og det er dyrt, og det virker ikke. Nu har du lige forklaret, hvor forskellige de er, så det er måske et dumt spørgsmål, men hvad er det, de så ønsker, hvis man overhovedet kan tale om de? Hvad er det, du mener, der mangler, og hvad er det, de kunne ønske af et system? Altså noget af det, jeg synes er allermest ulykkeligt, det er igen og igen at opleve, at de næsten har glemt, hvad de har brug for, næsten har glemt, hvad de kan. Så det skal man, der skal man starte tit med at finde ud af, hvad de hver især kunne tænke sig at putte ind i et for dem oplevet meningsfuldt liv. De er blevet mødt af negative forventninger og forestillinger om at være gået i stykker på en bestemt måde, og hvis man har solgt sex, så har man eller er man et socialt problem, ligegyldigt om man i virkeligheden synes, at det var fint virke. Og i hvert fald en god løsning på de egentlige problemer. Man bliver hele tiden misforstået. Så vi skal starte helt der, hvor vi møder hver enkelt. Ikke noget hamsterhjul. Ikke mere hamsterhjul, for jeg ved ikke, hvor mange milliarder om året. VIVE offentliggjorde jo i 2018 et studie, der viser, at de 20.000 allermest udsatte trækker såkaldte velfærdsydelser for 6 milliarder om året. Det er mange penge. Det er ikke i håndholdte individuelt tilrettelagte indsatser. Det er i akut indsatser, det vil sige, at det er fuldstændig ukontrollerbare udgifter, og menneskene får det ikke bedre af det. Langt hovedparten af de allermest udsatte stofbrugere er ikke engang i kontakt med behandlingssystemet. Det sidste skøn fra Sundhedsstyrelsen siger 2/3. Det koster i sig selv kassen. De er langt dyrere udenfor behandlingssystemet end indenfor. Men vi tilrettelægger simpelthen ikke på en måde, så det er attraktivt for dem. Lars, jeg kan huske, da vi talte sammen, jeg tror det var lige efter nytår, og jeg spurgte dig om, hvad det her befrielsens øjeblik, hvad betyder det egentlig? Og en af de historier, du fortalte mig, det var lige præcis en god tur, du havde haft med Nana, hvor du mødte en pige på gaden, og det forandrede dit syn på rigtig mange ting. Hvad var det, du oplevede den aften?
prøv med lyd på, det er langt bedre, også, i hvert fald for os. Undskyld. Jamen, der er flere ting, jeg synes, jeg har flere oplevelser. Jeg har haft, jeg skal ikke bruge navne, men J, som sidder i kørestol, og som første gang jeg møder ham, det er faktisk et år siden. Og jeg har jo også min egen fordom. Jeg tænker, når man sidder dernede på gaden, så synes man sikkert, at venstrefløjen det er paradisisk, og sådan en som mig skal man holde sig fra, ikke? Og det første, han siger, at vi skal have noget frit valg, privatisere hele lortet, siger han så, ikke? Det gjorde du slet lidt indtryk på mig. Og så i den mere tunge ende, altså, der kan jeg huske, at vi var ude lige før jul, hvor jeg havde privilegiet at få lov at være med Anna og mig og nogle andre med, og dele cigaretter og varm kakao ud. Der snakkede med snakkede blandt andet med en ung kvinde, som jeg egentlig tror bor i Aalborg, sådan helt formelt folkeregisteradressemæssigt, men som jo ikke kommer i Aalborg, og som går rundt i gaderne i København, og som bliver en kastebold mellem systemerne. Og der tænker jeg selv, altså, er det en rigtig måde, vi har indrettet det på? Det er bare sådan en parentes. Så, en anden ting er, at i hele den her narkodebat, fordi narko fylder også noget her, der har jeg jo selv historisk abonneret på det synspunkt, og det gør jeg sådan set langt hen ad vejen stadigvæk, at narko er det onde, det skal vi bekæmpe. Da jeg var sundhedsminister, lavede vi selv en stor handleplan, der hed Kampen mod narko. Har været meget, meget intolerant, det skal slås hårdt ned på det. Og i den her debat om fri heroin og fixerum og sådan noget, der har jeg været langmodig. Selvom jeg trods alt har flyttet mig og også været med til at lave lovgivning, og det kan Nana mange flere detaljer om, end jeg kan. Og jeg har jo haft det her synspunkt, der hedder, at man skal ikke kunne kvalificere sig til statsbetalt narko. Hvad er det for et signal, det sender? Men der må jeg sige, at da jeg har mødt de her mennesker, der tænker jeg, at det bliver vi nødt til at se her helt anderledes på. Altså, der er nogle mennesker, som er helt derude, hvor det er en daglig kamp, som de aldrig kan vinde, fordi de skal prostituere sig eller kriminalisere sig for at få deres narko. Og det ville være langt, langt bedre, hvis vi fandt en eller anden form, hvor vi var i stand til at sørge for, at de ikke skulle begå de former for kriminalitet eller vold mod deres egen person. Så de fik et mere værdigt liv. Og med afsæt i det, havde en mulighed for at komme videre. Og jeg er ikke naiv. Altså, jeg tror ikke på, at vi nogensinde får et samfund uden hjemløse. Jeg tror ikke på, at vi nogensinde får et samfund, hvor der ikke er nogen, der falder igennem. Men der er for mange, der gør det, og omkostningerne både for dem er for store, men hvis man skal være lidt pragmatisk eller kynisk, eller hvad ord man nu vil bruge, så er de også store, for store for os alle sammen. Altså vi binder, som Nana var inde på det før, milliarder af kroner i systemer, fordi vi har altså et skævt perspektiv på de her mennesker. Så det er i hvert fald et sted, hvor jeg gerne vil tænke nyt og frit, og hvor jeg føler, at det kan jeg tillade mig at sige lidt højere nu, fordi jeg ikke skal tage hensyn til, hvad man mener i rammerne af et eller andet parti, som jeg så er en del af. Nana, den pointe, der kommer her fra Lars, er jo i virkeligheden, det er jo egentlig to spørgsmål. Den ene, den handler måske om at blive statsborger, altså det faktum, at en kvinde, der står på gaden i København og ikke har nogen e-boks, ikke skal indkaldes til møde i Aalborg. Mm. Og den anden handler så om heroinspørgsmålet og det faktum, at der jo er, jamen, der er jo også hjemløse over hele verden i hver eneste land. Så uanset hvor godt man gør det, så vil der altid være nogen. Hvad er din reaktion på de to spørgsmål? Altså, uanset hvor godt man gør det, og uanset hvor råt man gør det, så er der stoffer. Sådan er det. Det er fænomener, der er her, og der er tale om fænomener, om vi taler om sexarbejde, eller kompleks stofafhængighed, eller hjemløshed for den tages skyld, så er det fænomener, der er her, uanset hvad en hvilken som helst politiker synes om det. Så derfor må vi starte der, hvor vi anerkender, at de fænomener er her. Hvordan kan vi så håndtere det bedst muligt, og for min skyld også gerne billigst muligt? Jeg synes, det er idiotisk at hælde 6 milliarder ud på 20.000, der faktisk ikke får hjælp. Og i øvrigt er det 14 milliarder, hvis vi tager de 50.000 mest udsatte, som ikke bliver hjulpet ud af stedet. Vi er nødt til at hjælpe de her mennesker på deres egne præmisser og ud fra deres egne behov. De skal have hjælp lige der, hvor de er. De skal have en dør ind. Det skal være super effektivt, og det skal være på en måde, hvor de ikke kommer yderligere til skade. Og det hele kontrolpolitikken, det er jo ikke et spørgsmål om at hylde og være på stoffer, men de bliver brugt
Det er et faktum. Det er vi nødt til at forholde os til. Og de bliver kun mere risikable under det, vi kalder kontrolpolitik. Fordi vi har ikke kontrol. Vi har totalt kontroltab. Selv i lande med dødsstraf og fysisk lemlæstelse for besiddelse af ingenting, der er det altså sådan, at der er stoffer. Så ligegyldigt hvad René har lavet i 20 år. Hej René. Det er længe siden. Ja, det er det. Uanset hvad René har lavet der, så kommer det ikke til at flytte noget som helst. Stofmarkeder er vanvittigt modstandsdygtige, de tilpasser sig et hvert kontroltiltag, og de udligner lynhurtigt et hvert tab. Der er stoffer, det er noget med, de har aldrig været mere tilgængelige, de findes i flere varianter og former, der er flere brugere end nogensinde. Det går kun den forkerte vej, så det virker ikke, og det skader de allermest udsatte med den slags tilgang med prioritering af kontrolpolitikken. Vi vender tilbage til dig en lille smule senere. Nana, nu skal vi tale med René Dahl Andersen, og tillykke med din nye bog, som jo handler om en tid som betjent på Vesterbro. Mange har stiftet bekendtskab med dig de seneste dage. Du har virkelig været på turné rundt. Og det er jo selvfølgelig, fordi noget af det, du peger på, og noget af det, du fortæller om, på mange måder er kontroversielt. En ting er, at det jo endte dig sådan, at du rent faktisk kom i spjældet for noget, og at din tidligere, at det er derfor, du hedder tidligere betjent og ikke betjent. Men din historie primært om det at være betjent indeholder jo i virkeligheden også noget, som vi andre ville kalde ulovlighed, nemlig det faktum, at man bliver nødt til at gøre nogle ting som betjent, som måske ikke lige frem står i lovgivningen. Kan du prøve at fortælle om din hverdag på det samme Vesterbro, som Nanna lige har fortalt om? Ja, det kan jeg godt. Og nu bliver Nanna nok chokeret, men jeg må starte med at give hende ret. Hun havde måske troet, vi skulle være uenige, at dem vi ikke skal ramme, det er misbrugerne og staklerne på gaden, som er bunden af det danske samfund. De har det hårdt nok i forvejen. Dem vi skal ramme, det er dem Lars nævner. Vi skal bekæmpe narkotikaen, men vi skal ikke bekæmpe misbrugeren og dem, der har det virkelig svært og hårdt. Og det oplever jeg på 18 år på Vesterbro, og når man arbejder i de patruljer, som jeg arbejder i, som narkotika på gadeplan, altså misbrugeren og pusheren. Og de fleste pusher på Vesterbro, de pusher jo stof, for de selv har en misbrug. Alternativet det var, at de skulle ud og begå indbrud eller berigelseskriminalitet, eller hvis det var en kvinde, prostitution. Så dem fandt vi jo ikke en glæde i at sætte i fængsel. Men det der er, det er, at når man bygger et hus, så skal man jo starte med at bygge fundamentet. Og hvis vi skulle arbejde opad i det her hierarki, så nogle gange var vi jo nødt til at tage pusheren og så stille ham til regnskab for det, han havde gjort. Selvom det gjorde ondt på os, for det var jo ikke ham, der pushede heroinen, for at det var sådan, at han selv skulle i fængsel. Og så begik, så klippede vi lige en tog og hakke en hel ved at indgå en aftale med ham. Og siger vi, jeg fortæller om en, der hedder Carsten i bogen, det var ikke dig, vi er efter. Det var dem, der lever af din ulykke og alle de andres ulykke. Og på den måde satte vi mange i fængsel. Og på den måde oplever jeg også den virkelighed, som Nana oplever hver dag tæt på. Det er, at når man har en på gaden, som Nana kalder dem. Jeg kalder dem misbrugere, for de fleste dernede har jo en eller anden form for misbrug, om det er alkohol eller narkotika. Når de så virkelig er motiveret til at have hjælp og vil have hjælp, så skal vi være der. Og det skal vi både være som politi, og det skal vi være som samfund. Og sådan er det ikke i dag. Hvis det ikke var nogen som Nana til at række ud og forsøge at åbne de her døre, nu når de her mennesker endelig har luft til at trække vejret og være motiveret, så skal vi kunne træde til som samfund. Og der er vi ikke. Og en af grunden til, at vi ikke er der, det er fordi, at der er gået politik i det. Det handler om måltal og statistikker, og det handler om at please sådan nogen, undskyld Lars, men sådan nogen som jeg, i stedet for at kalde en spade for en spade, så lad os nu gøre noget for menneskerne. Det er derfor, vi er her. Jeg kender ikke nogen mennesker, der ikke vil gøre noget godt for dem omkring dem. Så lad os bruge politik. Nogle af de ting, du har hørt indtil nu, du har både hørt Lars tale om hans møde med Vesterbro, du har hørt Nana pege på, at hun egentlig ikke synes, at velfærdssystemet fungerer. Du var jo del af systemet og siger jo faktisk det samme, at det fungerer kun, hvis man ikke følger reglerne. Ja, det er rigtigt. At som samfund, vi slet ikke giver til det der. Vi skal jo hjælpe den enkelte. Vi skal ikke forsøge at proppe
individer ind i et Excel-ark eller ind i en boks. Vi er jo forskellige. Og når man har det med, som de mennesker, der ender på gaden, om det er Vesterbro eller det er narkomiljøet i Aalborg eller i Aarhus, så kan vi jo ikke lave en fælles løsning, sige, det her det hjælper for dig, Jeppe, og det her det hjælper for dig, Kasper. Vi er nødt til at lave noget, der passer til den enkelte. Og det, der jeg i hvert fald oplevede, det var derfor, at den patrulje, jeg var i, vi havde så nemt ved at skabe en relation til dem. Det var fordi, at vi forsøgte at møde dem, hvor de var, og de kunne mærke os, og vi viste en interesse for, hvorfor de var der. Og når de er færdige i et samfund, hvor de er blevet snydt og bedraget af deres miljø, i det her kriminelle miljø, og måske også de mennesker, de har været sammen med, inden de endte dernede, jamen så kan de mærke, om man er oprigtig, eller man ikke er oprigtig. De synes ikke, du var farlig, når du kom jo. Nej. Det var sådan set det, der lå i det. Med mig på Vesterbro, så man oplever, at de ikke løber væk, men de kommer hen og giver hånd og krammer. Og det synes jeg er fantastisk klap på skulderen. Det er mere værd for mig, end hvor mange jeg er sat i fængsel. Og men Lars, det var lidt din skyld, blandt andet en af politikerne derude. Hvad tænker du, når du hører det her, både fra Nana i virkeligheden, men også her fra René? Jamen så tænker jeg jo det, jeg med stigende styrke har tænkt de sidste 2-3 år, siden jeg første gang gik på gaden med Nana, ikke? Og så tænker jeg selvfølgelig også, altså, hvad gør vi ved det? Altså, det vil jeg også gerne spørge René om, vi skal også have Nana tilbage. Altså, hvad skal vi gøre anderledes? Ikke? Altså, en tanke, jeg selv har tænkt, og du var lidt inde på det før, Jeppe, det er jo i virkeligheden, om man er i stand til måske at udskille en eller anden gruppe mennesker i vores samfund, hvor man er nødt til at sige, I skal have en eller anden form for tilknytning til velfærdssamfundet Danmark, end danskerne har flest. Ikke? Fordi vi har et fantastisk velfærdssamfund, men det er egentlig også i høj grad bygget op på evnen til, at man selv kan navigere rundt i det. Det kan godt være komplekst, det tror vi alle sammen kender, med borger.dk og sundhed.dk og e-boks, og der er en arbejdsfordeling i den offentlige sektor, ikke? Der er sygehuse, der er jobcentre, og der er sådan set meget hjælp at hente, men det hviler ret meget på, at man selv kan flytte sig rundt i systemerne, ikke? Og så den mest vilde tanke, jeg har tænkt, det er, om det i virkeligheden giver mening for alle, eller om man var i stand til at sige, her er der altså 1.000 mennesker, 4.000 mennesker, 8.000 mennesker. De skal simpelthen ikke, de skal ikke være en del af det der. De skal være Danmarks borgere, eller de skal have én indgang. Vi skal lave en selvejende institution med nogle gode folk i spidsen, som får et eller andet beløb, der svarer til gennemsnitsomkostningerne ved at den måde, vi gør det på i dag. Og så skal de have nogle frihedsgrader, så er det der, man henvender sig. Så hvis man er den her unge narkoman, jeg talte om fra Aalborg, og går på gaden i København, altså, så skal man ikke være beroende på en eller anden sagsbehandler op i Aalborg, ikke noget ondt fortalt om den sagsbehandleren op i Aalborg, men så skal der være et sted, altså på Vesterbro, hvor hun er ligesom registreret som borger i samfundet Danmark, og hvor der er nogle mennesker, der har nogle frihedsgrader til at gøre det, der nu er rigtigt for hende. Det er en tanke, jeg har tænkt. En anden tanke, jeg har tænkt, det er jo altså det med narkoen, at vi under en eller anden form er nødt til at få den legaliseret i forhold til de her mennesker, som har så massivt et misbrug, at de er nødt til at prostituere sig eller kriminalisere sig for at få dækket deres behov. Uden at vi af den grund ligesom skal sige fri narko til alle, altså. Men at vi forholder os meget mere realistisk til, at der er et eller andet antal mennesker, Nana og René kan sikkert sætte tal på, hvor mange det i virkeligheden er, vi taler om, som er altså en anden kategori, som ikke passer ind i den måde, vi har indrettet os på. Det er, hvad jeg tænker. René, det er jo faktisk noget af det, du skriver om i din bog. Ikke lige de her tanker, men det er i virkeligheden en løsning på meget af det, du har skrevet om, så vidt jeg lige har læst den. Jeg er slet ikke uenig med Lars, og nok heller ikke med Nana. Jeg er ikke imod, at man giver narkotikaen fri til en persongruppe. Det skal bare styres på den rigtige måde, så det er sådan, det ikke bliver sådan et fristed, og så man har mulighed for at hjælpe de her mennesker, i stedet for at udsætte dem yderligere, end de er. Så det kunne være en god løsning. Nana, har du også lige en kort kommentar inden? Ja, altså der er ikke nogen tvivl om, at det er selvmedicinering, og det er et symptom på, hvad der alt sammen er i vejen. Og vi kunne bare udbygge fikserummene til at starte med,
sådan at man ikke, når man er færdig med at tage sit stof i de her fikserum, som er fantastiske og redder liv, ikke nødvendigvis skal ud og lave nye penge for at købe noget møgbeskidt stof af ukendt koncentration og styrke og tage det og risikere sit liv, men kunne blive tilset af en læge og få ordineret det næste i stedet for i ren form. Ikke? Altså, der kunne man starte heroinbehandling et andet sted. Altså, der ville være en nettogevinst, hvis vi bare ordinerede til 1000 heroinafhængige på 100 millioner kroner. Det er da også interessant at have med. Vi ordinerer stadigvæk kun til et par hundrede. Det er jo, altså, der er jo et eller andet helt galt i det der spil. Det er ligesom, der kommer bare på den der socialpolitiske slagmark, som jeg i virkeligheden synes, socialpolitikken er, hvor man debatterer vildt og gerne vil komme med gode forslag og være frelseren som politiker og i scenen sætte sig selv på den måde. Der sker alt for lidt. Der kommer lidt lunser ind imellem, så går der 10 år, sker ikke en dyt, og folk dør i rubetal i mellemtiden. Det er ikke værdigt. Vi bevæger os lige fra Vesterbro, som det jo har handlet om længe, til Aalborg, eller Svenstrup hedder det jo, Svenstrup Gård. Og der sidder du, Dennis Lindhardt, som leder på det her forsorgshjem. Allerførst meget kort, hvad er det for et sted? Jamen, vi er jo et forsorgshjem, vi tager imod hjemløse og socialt udsatte primært, og har også et alternativt plejehjem og nogle værksteder, hvor vi leverer nogle forskellige ydelser. Vi har 350-400 mennesker igennem om året, og har ca. 120 forløb sådan af gangen inden. Så vi ser rigtig mange mennesker. Og du er jo i virkeligheden også del af systemet, på den måde, at du er et af de steder, hvor vi håber, der det løser det hele. Når det kommer derud, så har du dem, og så kan vi andre glemme dem. Men, ja. men det er ikke som om, at du virker som om, at det er helt fantastisk det hele. Nej, altså man kan sige, de mennesker, der bor på Svenstrup Gård, de har fået det bedste fra socialpolitikken, ikke? Altid. De fik sikkert flere besøg af sundhedsplejersken og specialundervisning i skolen og måske fjernet fra hjemmet og fik et dyrt institutionsophold. Det bedste var kriminalforsorgen, det bedste var psykiatrien og misbrugsbehandling og sådan noget. Og de er jo ude på Svenstrup Gård alligevel, kan man sige. Det er selvfølgelig ikke til at sige, hvor de har været, hvis de ikke har fået alle de ting. Så et eller andet kan man nok godt skrue på. Jeg tror nu heller ikke, at vi kan gøre det så godt, at ingen har behov for at komme på Svenstrup Gård. Det tror jeg nok ikke. Der vil være behov for sådan en slags social skadestue til mennesker, der er i en fase af deres liv, hvor de har svært ved at tage medicin efter lægens anvisninger, eller følge alle de andre gode velmenende råd, som folk ellers giver. Ikke? Der er behov for sådan nogle steder, det vil det altid være. Men altså... Nu hørte vi i starten Anna fortælle om, at den forskellighed, der i virkeligheden er, både i de problemer, folk kommer med, men jo også de ønsker, de kommer med, og måske også de løsninger, der skal til. Og jeg kan huske, at jeg har hørt dig sige netop det her, at det handler meget om at behandle dem meget, meget forskelligt, og have ikke nogen kasser, man bare prøver dem ned i. Ja, de er jo lige så forskellige som os, der sidder her i panelet, ikke, og har forskellige ønsker, og tit ikke de samme ønsker, som hjælpesystemet har. Det er jo faktisk de færreste, der træner døren og ønsker en handleplan. Det er det lige så vel, som jeg tænker, der er ingen her i panelet, som hvis vi skulle bygge en carport eller skulle skille, så sætter vi os lige ned og laver en handleplan. Det er ikke et ønske, de har. De lever deres liv og snakker om de problemer, de har med dem, de kan snakke med dem om, nogle gange en god ven, nogle gange systemet. Og det tror jeg også egentlig, vi andre gør, når vi går og tumler med noget, så deler vi det med en særlig person eller flere. Så de har ikke et ønske om at få alle de tilbud, som vi står klar med. Det er nok mere sådan forskelligt fra person til person. Nogen vil have mere medicin, nogen vil have mindre, nogen vil have samtaler, nogen vil have en bolig, nogen vil ikke have det. Det er meget forskelligt. Så jeg er nok også endt der efter 25 års arbejde, at vi skal kigge på det sådan langt mere individuelt, og så også lidt mere sådan... acceptere, at nogen lever på en anden måde, og i en periode af deres liv, gør det så nemt at have det svært. Vi skal ikke gøre det nemt at få det svært, men vi skal gøre det så nemt at have det svært. Der kan vi godt blive væsentligt bedre i samfundet. Jeg kan virkelig genkende det billede, som flere maler op her af, at mange, undtagen borgerne selv selvfølgelig, har en meget sådan lineær forståelse af de her problemer. Og der går vi jo
grundlæggende forkert i hjælpesystemet. Ikke? Når vi lægger lineære løsninger ud til komplekse problemstillinger, så kan vi næsten ikke, gøre det rigtigt. Når det så er sagt, så vil jeg jo sige, vi taler jo tit her om de allersværeste. Der er også mange. Altså, vi flytter 50-60 mennesker ud i lejligheder om året. Nogle med mere succes end andre, men det gør vi altså fra Svendstrupgård. Der er også succes i det, og folk, der er glade. Så systemet kan også noget, men jeg tror, der er ligesom sådan en tyngdekraft i hjælpesystemet, hvor vi bevæger os ind mod den der grå masse, der har det bedst af dem, der har det dårligst. Det er også der, vi selv er gode i hjælpesystemet. Det er der, hvor jeg har nogle metoder, det er der, hvor jeg selv ser god ud, og hvor jeg magter det, og der kommer vi til at hjælpe flest. Og det efterlader jo blandt andet de svageste tit på perronen, desværre. Vi vender tilbage til dig og til alle de andre, men nu prøver vi at gå, kan man sige, over på den anden side af bordet og tale med to af dem i virkeligheden, som jo har oplevet det her system, fra den anden side, og vi kan starte med dig, Andy. Andy, du har siddet i fængsel i en længere periode, og har jo altså dermed både oplevet at være inden for murene, som det vil hedder, og oplevet, hvad man forsøgte at gøre for dig der. Men du har også været sat på gaden en dag jo, hvor de bare sagde, tak, det var så de år, klar dig selv. Kan du prøve, hvis vi starter med, hvordan det var inden for murene, oplevede du et system, der ville forsøge at gøre dig til menneske igen, eller en, der bare ville gemme dig væk? Ja, men altså, jeg faktisk første gang jeg kom ind, der så jeg det faktisk næsten som en pause. Jeg var lettet. Nu kunne jeg måske få lidt hjælp og sådan noget. Det fik jeg bare ikke. Det var mere eller mindre bare låse døren, smide nøglen væk. Altså, jeg ved godt, vi snakker om, at vi skal rehabilitere folk i danske fængsler, men det er ikke eksisterende. Altså, jeg er ked af at sige, at sådan som systemet er skruet sammen i dag, der er selve staten med til at bibeholde folk i kriminalitet. Fordi at de sender dem ud uden en krone på lommen, uden nogen mulighed for noget som helst overhovedet, med en kæmpe gæld overhovedet. De siger, at de skal betale inden for ganske kort tid. Gør de ikke det, så laver vi lønindhold, så kan det ikke betale sig for folk at arbejde, så de bliver bare på kontanthjælp eller overførselsindkomst af en eller anden art, som de får. Og hvordan skal de så lave de ekstra penge, fordi de vil også gerne ud og rejse, de vil også gerne det ene og det andet. Så fortsætter man med kriminalitet, så det er bare skruen uden ende, så man skal kunne hjælpe folk på en anden måde, end man gør i dag, i hvert fald derindefra. Men det betyder det, at dem der siger, og det er der jo faktisk mange, der peger på, at fængslerne i virkeligheden er sådan en slags uddannelse i at kunne blive endnu bedre kriminel, når man kommer ud på den anden side, at det er ikke helt galt? Ja, altså, jeg garanterer dig for, at hvis du ikke er kriminel, når du kommer ind, så er du det, når du kommer ud, hvis du ikke får den hjælp, du har brug for. Altså, jeg siger ikke, at jeg siger ikke, at alle stopper med kriminalitet, fordi der er altid nogen, der kunne være fristet af at lave de hurtige penge, og det har jeg også været, og jeg har også taget min straf, men problemet er bare, at man bliver også straffet i den anden ende. Altså, du har ikke nogen gulerod. Hvorfor skal jeg forbedre mig? Hvis der ikke er nogen for dig, så er du der jo heller ikke for dem. Altså, du ved, det er jo hjælp til selvhjælp, ikke? Og jeg har prøvet at sidde og regne lidt på det. Det er meget, meget dyrere ikke at hjælpe, end det er at hjælpe folk, faktisk. Der er nogle svenske modeller også, der viser, efter de begyndte at lave nogle forsøgsordninger derovre, der er bare meget mindre tilbagefald. Altså, du ved, hvis man... Jeg siger ikke, at det er alle, du kan hjælpe, for det er det ikke, men der burde kun være en screeningsproces. Og simpelthen de mennesker, hvor man kan se, okay, dem her kan vi godt redde, når man så går man ind som... og hjælper måske med at finde noget lejlighed og måske noget arbejde, og så hvis de bibeholder det her under deres prøvetid, og så 5 år efter de er løsladt, når man så frafalder man simpelthen alle de sagsomkostninger, de har, sådan set de har muligheden for at stå et sted, plus de har lejligheden. Altså bare det, de betaler tilbage i skat, det vil vi betale det hele, så det vil vi være betalt. Lars, vi har jo begge to mødt Andy før, fordi vi har nogle møder i det her politiske mødested. Der vælger vi nogle af jer ud og prøver at gå dybere ned i, hvad er det for nogle problemer, der er, og hvordan kan vi prøve at finde nogle løsninger. Og jeg kan faktisk huske, at du havde en samtale med Andy, som i hvert fald rørte mig. Ja, altså, det er rigtigt. Tak fordi du har været med, Andy, både i netværket og også her i aften. Det er jo egentlig ret modigt, at du vil stille dig frem, fordi... På en eller anden måde er det også en tabu-ting at have været kriminel, men altså, jeg abonnerer også på det synspunkt, der hedder, når man udstod sin straf, så har man udstået sin straf. Ikke? Det, jeg spurgte om, da vi var sammen sidst,
Det var, hvis du spiller hele din film tilbage, kan du så pege på, hvor det var, den knækkede? Altså, hvad var det for en situation eller omstændighed, der gjorde, at dit liv endte med at tage den her løbebane, hvor du endte op 8 år i fængsel? Det havde du faktisk også et svar på, kan jeg huske. Altså, der ligger meget til grund for det, men der, hvor det faktisk går helt galt til at starte med, det er, at jeg får en lillebror, der bliver meget syg af leukemi. Så min familie bliver utroligt splittet. Det samme også med mig selv. Men jeg kan faktisk ikke huske, hvad jeg sagde sidst, men jeg ved, at altså, da jeg er 15 år gammel, så dør min lillebror, og min familie bliver fuldstændig splittet til atomer, så jeg render ind og bliver... Jeg får ikke noget hjælp nogen steder fra. Jeg bliver bare faktisk kastet over på en efterskole og glemt lidt, og så bliver jeg kastet over på en anden efterskole og glemt lidt. Og det resulterer i, at jeg får så mange smerter ind i, som mine symptomer, det er faktisk at begynde at tage narko. Det gør jeg i en tidlig alder. Så jeg har faktisk været i et narkomisbrug i over 20 år af mit liv. Det kunne bare godt have været blevet stoppet meget før. Hvis de penge, jeg har brugt på narko, hvis de havde blevet brugt fornuftigt, så havde jeg både haft hus og alt muligt i dag, ikke? Men altså, mit liv, det tog en drejning, da jeg var omkring 15. Og jeg blev kastet ud i at ikke have noget som helst. Min familie kunne heller ikke bære mig, så man kan jo sige, at jeg blev socialt udsat den vej. Så da jeg er omkring 21, altså, og nu skal det så lige siges, min mor, hun er fængselsbetjent gennem 30 år, så det er ikke fordi, at jeg ikke også har kendt den anden side, og min far, han var låsesmed og samarbejdede meget med politiet og sådan noget, så det var ikke... Det var ikke deres skyld heller, men jeg har også haft ADHD. Jeg fik ikke hjælp, da jeg var yngre, og så det ene tager det andet, fordi man ikke... Hvornår fik du din første sanktion? Altså, hvornår fik du din første dom eller sanktion? Eller... Min allerførste dom, den fik jeg faktisk, da jeg var 16 år gammel. Jeg gik ned på noget, der hedder Slagteriskolen i Roskilde, og den fik jeg for indbrud. Og hvad skete der? Altså, hvad sanktion fik du? Ja, men jeg fik faktisk bare et slap over nallerne, men jeg fik ikke noget hjælp. Der var ikke nogen, der gik dybere ind og spurgte, hvorfor jeg gjorde det her. De tog lige hjem. På det tidspunkt, der var jeg allerede blevet sat ud i en hybel, så jeg boede faktisk alene og skulle passe mig selv, ikke? Der kan man sige, der var jeg allerede blevet gemt lidt væk fra samfundet, ikke? Ude af øje, ude af sind. Hvad skulle man have gjort? Altså, jeg har selv abonneret på et synspunkt. Vi lavede også et oplæg, da jeg var statsminister sidst, og der var den diskussion om kriminel lavalder. Fordi jeg har haft det der synspunkt, der hedder, at vi måske reagerer for sent. Og så kan man også diskutere, om vi reagerer forkert, men vi reagerer for sent, ikke? Jeg kan huske, jeg besøgte selv på et tidspunkt i San Francisco. Sådan en fantastisk social institution, der drev et hotel og et vaskeri og en restaurant, og som havde fået en status, og det er trods alt i USA, hvor de ser hårdt på kriminalitet, hvor dommerne simpelthen kunne dømme folk til ophold der. Altså, så i stedet for, at folk kom i fængsel, så kunne man simpelthen dømme dem til at komme ind i den her organisation, hvor man så startede i bunden af et hierarki med at vaske sengetøj til hotellet, og så kunne man køre op. Ham, der var hoteldirektør, da jeg var der, han havde været fængslet for drab, altså, og var nu sluset ud, fordi det jo, altså filosofien var den, at det handlede om, at folk selvfølgelig ikke bare ustraffet kunne begå en forbrydelse, men at det omvendt var bedre, at de kom ind i en sanktion, som havde et perspektiv andet end at sidde og ruske trammer, ikke? Og jeg har gået filosoferet meget over, om det er det rigtige, vi dømmer folk til. Det kunne jeg godt tænke mig at høre dig om. Og så er der det med retsfølelsen, ikke? Fordi meget af det her er jo drevet af, at alle os pæne samfundsborgere, der sidder i vores lejlighed og ser på den her kriminalitet, vi føler sådan en slags, de skal straffes, altså, og så har vi det godt med det. Og hvis det her rehabilitering, det tager om sig, så kommer der den her reaktion, hvordan kan det virkelig være, at man ved at begå kriminalitet, altså
så får man pludselig lejlighed, og så får man pludselig alt muligt, som vi andre skal kæmpe for at få. Altså, hvordan ser du på de her ting? Det er meget sjovt, du siger sådan. Du lyder næsten ligesom min ekskæreste nu. Det var også sådan uden for en tæt over for mig. Men altså, jeg ser på det sådan her, at det er dyre for samfundet ikke at hjælpe, end det er at hjælpe. Ganske simpelt. Altså, du ved, vi er med til tit at holde folk i kriminalitet. Jeg tror på, at det, som du snakker om, at sanktionen, det var netop det, som jeg har snakket om, at hvis det er førstegangskriminelle, der kommer i fængsel, at man har mulighed for, at de kan komme ud, altså man hjælper dem til at få noget arbejde og til at få noget lejlighed, sådan de kommer ud, altså bare det, at det, de kommer til at betale tilbage i skat, hvis det går godt, det betaler jo for selve, altså for selve det der, altså så de betaler jo selv for det i sidste ende, kan man sige, for ellers så bibeholder du dem jo bare på sociale eller på overførselsindkomster. Det er jo faktisk penge, de får fra staten alligevel, ikke? Altså, det er jo for et økonomisk synspunkt, så vil det være bedre. Jeg tror på, at det ville have hjulpet mig, hvis jeg var blevet taget lidt mere i hånden, og taget lidt mere seriøst, og måske også var blevet fjernet lidt for det miljø, jeg begyndte at gå i. Altså, du ved, jeg synes jo, det var lidt sejt at blande mig med de hårde typer, og dem, der af lidt mange tatoveringer, og dem, der var lidt pumpet, og lige pludselig, så spejler man sig jo i de personer, og man har ikke noget andet at spejle sig i. Det er jo der, problemet ligger. Altså, du ved, du lever jo i et andet samfund, og det handler om at få folk lempet ind i samfundet igen, fordi, at, prøv at høre, bare fordi du sidder i fængsel, så er du jo ikke et dårligt menneske. Altså, du har også tanker, du har også følelser, du har også drømme, men hvis at man gerne vil have opfyldt de drømme, men du aldrig nogensinde får muligheden for at gøre det igen, fordi du bliver låst, så vil du skide samfundet langt stykke. I sidste ende. Altså, så fortsætter du, medmindre du selvfølgelig får noget andet at fokusere på, ikke? Vi sætter lige både dig og din ekskæreste ud på bænken, og ind fra, det må være højre, der kommer du, Sandra. Ja. Og Sandra, vi kender jo alle sammen din historie. Du er en af de tønderpigerne, og har jo, ja, den historie, den har vi hørt alle sammen, og den skal vi ikke dybt ned i, men det, jeg meget, meget gerne vil høre fra dig, det er jo i virkeligheden, at på et tidspunkt, der var det jo sådan, at pressen slap dig igen. Danmark slap dig igen. Vi hørte ikke om dig dagligt på forsiderne. Hvordan tog systemet over? Har du fået hjælp, og den hjælp, du har trængt til? Ja, altså, det var jo i 2016, det sluttede med, at jeg lavede de her, der var de her dokumentarer, og der er jo sket en masse siden, kan man sige. Mm. Altså, først så var jeg igennem, først så boede jeg på et bosted, og så boede jeg så på et andet bosted, hvor jeg faktisk blev smidt ud. Det er en længere historie, men så flyttede jeg så til et andet bosted, hvor jeg faktisk endte med at have det så skidt på grund af alt det her behandling. Jeg havde både, at jeg havde det psykisk skidt, og ja, altså så havde jeg fået noget elektroshock i psykiatrien, og jeg var rigtig meget medicin. Så da jeg kommer ud der i 2018, tror jeg i starten, ud af psykiatrien og tilbage på et bosted, så har jeg da bare virkelig skidt. Altså, så der havde jeg jo, ja, der var personale rundt omkring mig. Ja, 24-7 faktisk. Og så, jamen, så sker der faktisk hverken værre eller bedre end det, at jeg så vælger at tage væk fra det her sted, fordi at jeg vil ikke være der, og jeg føler, at det ikke fungerede det her med, at der var rigtig mange, hvad kan man sige, kokke om maden, ikke? Altså, så hvad hedder det? Så det ender faktisk med, at jeg går til kommunen, og altså min sagsbehandler, og så, hvad hedder det, får jeg spurgt en, som faktisk arbejdede i psykiatrien på det her tidspunkt, som faktisk havde kendt mig siden 2014, altså i psykiatrien, hvor jeg så går til kommunen sammen med både hende og hvad hedder det, også der er flere sådan personer, der hjælper mig, og hvor jeg er overbevist om, at hvis jeg kommer ned og bor så normalt som muligt, jamen så kommer jeg ligesom til at, så er jeg overbevist om, at jeg måske kan få det bedre, fordi alle de her andre tiltag, de har prøvet, eller som jeg har prøvet eller foreslået, det har ikke rigtig fungeret. Det har bare gjort, at jeg bare har blevet ved med at komme ind og ud af psykiatrien. Altså, og så derfra, der kan man sige, at der begynder der jo ske en forandring i mit liv. De her mange ting, du beskriver, psykiatrien, forskellige bosteder, elektrobehandling, ja, og meget andet. Altså,
Ja. Var der noget af det, du, altså, var det det, du havde brug for? Og hvis det ikke var, hvad havde du så egentlig brug for? Altså, det jeg havde brug for, var helt klart det der med at blive mødt i, altså mødt som den person, jeg er, og ikke bare som, nu er du en eller anden diagnose. Jeg endte jo med, at jeg havde rigtig mange diagnoser jo, det har jeg jo ikke i dag, jeg har stadigvæk en diagnose tilbage, men jeg havde jo brug for, at der var nogen, der satte sig ned og hvad hedder det, og mødte mig ligesom i øjenhøjde, og det var jo blandt andet det, som jeg lagde mærke til, den her person, som ender med at blive hyret af kommunen, som jeg kommer ned og bo hos, det var i virkeligheden noget af det, hun gjorde, det var, at jeg oplevede, at der var nogle mennesker i psykiatrien, som kom ind og spurgte, hvordan har du det, og skal vi gå en tur, og det kan jeg jo godt fortælle nu, men vi var ude og gå en tur, og hende der, som jeg endte med at komme til at bo hos, og vi snakker om det her med vrede, fordi jeg er vokset op med, at jeg må ikke udtrykke mig vredt, og så er det dårligt, og så har alle mulige forskellige. Ja, ligesom Nana snakkede om det her med, at folk har forudindtaget meninger. Det har jeg godt nok mødt rigtig meget af. Og så var jeg ude og gå op en tur med hende her kontaktpersonen, jeg sagde med at få. Og hvor hun sagde, jamen altså, du kan jo bare sparke til en lygtepæl eller sådan noget, fordi vi snakker om det der med, at jeg ikke skulle binde tingene indad. Altså det der med, at nu var det lige pludselig okay at udtrykke sine følelser, ikke? Jamen det var altså, at hun... Altså, og jeg følte, at ligesom jeg blev mødt som mennesket, Sandra. Hvad interesserer du dig for? Hvad drømmer du om? Hvad vil du gerne? Hvad kan du godt lide at lave og sådan noget, ikke? Altså, så det var egentlig det, jeg havde brug for at blive mødt som et menneske. Og der var jo mange, altså der var flere, der fortæller, at der var nogen, der kom ind i psykiatrien, hvor jeg havde det så skidt på et tidspunkt, så jeg havde fast vagt. Og til dem, der ikke ved, hvad det betyder, det betyder, at der er en person, der holder øje med dig hele tiden, fordi at du er så selvmordstruet, så, eller skader dig selv, eller er til fare for dig selv, eller for andre, så er du nødt til, at der er nogen, der holder øje med dig. Så du ikke gør noget dumt-agtigt. Nu tabte jeg lige tråden. Hvad var det, jeg sagde før? Men der havde jeg, og der var der mange, der sagde sådan, der har jeg fået at vide efterfølgende, at der var mange, der sådan frygtede at komme ind til mig, og fordi jeg var bange for, at jeg begik selvmord, og jeg har også forsøgt selvmord, og jeg har også været rigtig langt ude, med, også med stoffer og sådan nogle ting. Skete der noget med videoen? Okay. Nu tabte jeg tråden igen. Det må jeg lige undskylde en gang. Men jeg var i hvert fald ret langt ude der, og der var mange, og det der med, at der så kommer en person ind til mig, og som siger, hvad har du brug for, i stedet for sådan at fokusere på mine symptomer, det er ligesom, det var noget af det, der gjorde det for mig, at blive mødt i øjenhøjde. Og så efterfølgende, så var det så, at jeg kom, ja, så bare kom jeg her ned og bo, ned hos hende, jeg nævnte før, og det var ligesom der, hvor det var, at der begyndte at ske en forandring for mig, hvor at jeg ligesom prøvede at komme videre, ligesom, og jeg skulle ud af en masse medicin, så jeg kom jo i gang med at trappe ud af noget medicin, for jeg var fuldstændig bedøvet, og jeg kunne bare slet ikke hang sammen. Så det, jeg egentlig havde brug for, det var det her med, at det her med, at, altså, også kunne komme til at lære at få et almindeligt liv til at fungere. Jeg skal lige se noget her, fordi det ligner, jeg ved ikke om, jeg har ikke, nå, jeg snakker bare videre, så. Så jeg skulle lære alt muligt fra ny, og det er sådan, når man har været rigtig meget bedøvet af medicin, og man kommer ud af det her medicin, så er det ligesom om, at ja, så mærker man tingene meget tydeligere, så det var jo et større afrusningsprojekt oven i alt det her, Ja, udover at jeg skulle afruse, altså jeg valgte at lade mig blive afruset for alt det her medicin, fordi jeg kunne mærke, at det ligesom var noget mere indunder, jamen så skulle jeg jo også finde ud af, hvordan får jeg overskud til at lave mad, hvordan får jeg overskud til at
ja, lave almindelige ting. Og fra at bare have fuldstændig have fået gennem mine følelser helt under gulvtæppet, fordi jeg oplevede virkelig ikke, at jeg kunne mærke noget som helst under medicinen. Jeg havde det bare skidt, altså. Og nu begyndte jeg lige pludselig at kunne formulere, hvorfor jeg havde det skidt. Og der vil jeg altså sige, at hvis man ikke har hvis man ikke har nogen, man kan være sammen med, for eksempel, når man går igennem sådan en her proces, altså, jeg tror, at hvis jeg havde været alene uden lejlighed og gået igennem de her ting, jeg har gået igennem med at komme ud af psykiatrien og finde en hverdag og forsøge at skabe et netværk og alle de her ting, så tror jeg bare simpelthen slet ikke, det havde været gået. Altså, fordi at det er sådan noget, altså, jeg havde jo det så skidt, så nogle gange, jamen, der faldt jeg bare helt sammen, og jeg fik en masse bivirkninger af at trappe ud af det her medicin. Ja, så det, der har hjulpet, jeg vil også gerne fokusere på noget af det, der har hjulpet for mig faktisk. Det har været det her med, at min, for eksempel sådan noget som min sagsbehandler, jamen, de har været rigtig meget mere lydhøre og sådan overfor, jamen, hvad virker for dig, og hvad har du brug for, og sådan noget, hvor før der var det meget sådan noget med, at de altså sådan tale hen over hovedet på mig og sådan nogle ting. Ikke lige den sagsbehandler, jeg har nu, men sådan igennem ordning. Så det var noget af det, som også var, og så var der noget, som der også blev nævnt, det her med begrænsende overbevisninger fra systemet. Det har jeg også oplevet, det her med, at det kan være rigtig svært at komme videre med sig selv, når man har været svingdørspatient i psykiatrien. Når folk siger til en, for eksempel, jeg vil helt vildt gerne læse noget molekylærbiologi, men det kræver, at jeg færdiggør min HF. Det kræver også, at jeg samtidig ikke skal lave 117 andre ting, som for eksempel at gå i terapi og sådan noget hele tiden, og der er en masse ting. Og så er der nogen, der kommer og siger, er du nu sikker på, at du også kan det, og ej, men det er måske nogle for store drømme, eller sådan nogle ting, ikke? Altså, så det bliver bare sådan noget, det bliver bare sådan noget underligt noget, på en eller anden måde. Når det er, at folk, de ligesom, ja, siger, at det kan du ikke, og det, altså, jeg, mit problem, eller fordel, hvad man kan sige, det er, at jeg er vildt god bogligt, eller sådan fagligt, eller sådan noget. Jeg har virkelig svært ved det her med det her sociale, hvad hedder det, det der med at være social og sådan noget, for eksempel. Altså, det der med at læse situationer, fordi jeg har været rigtig meget isoleret og sådan noget. Og nu skal der ikke, hvor man er i min. Er det gået helt galt, eller hvad? Du har slet ikke opdaget det, men jeg har faktisk været væk, fordi nettet gik i Restrup, og du har holdt den kørende. Ja, men det er simpelthen så godt, og det er jo det, der viser, hvor skarp du er. Men jeg blev bare sådan lidt, hvad fanden sker der her? Så tænker jeg, så snakker jeg bare videre, ligesom hvis... Jamen, det er da super, når man har fået mikrofonen, og jeg bare forsvinder, så kan det jo lade sig gøre. Det, og det fungerer jo også uden udstyr. Det her, det viser jo, at vi må kunne... Vi må kunne et eller andet i systemet, trods alt, når der kan komme en ud af det, der simpelthen bare tager ordet oven i købet med sort skærm. Tusind tak for alle dine ord, som jeg glæder mig til at høre bag. Nu kan jeg styre det hele igen, og jeg kan få jer alle sammen på, og I må undskylde. Nettet gik i Restrup Enge, og sådan er det at bo på landet. Det er et helt andet webinar, der hedder Latterby. Ja. Det har vi en anden dag. Det kunne også have været byen, Jeppe, ikke? Fordi du ved udmærket op, hvor dårlig internet jeg har, men jeg må indrømme, jeg sad også og tænkte, hvor bliver du af? Det var nettet, der gik med kæmpe thumbs up til Sandra, der bare talte ved. Er du været vanvittig? Udover alt det andet, Sandra, så er du måske i virkeligheden den fødte politiker, fordi du får et mikrofon, og så snakker du bare. Man siger jo om vores politikere, at vi har det ligesom babyer, ikke? Hvis man giver os en mikrofon, så er det som at give en baby en sutteflaske. Begge dele, det fremkalder bare automatik, vi bringer på grundbevægelser, ikke? Det var super flot, at du holdt den kørende, mens Jeppe han var koblet af. Ja. Yeah. Well, yeah, I'm back in business. Nu er I alle sammen på, og... Det kunne være, at der var en af jer andre, der også kunne tænke jer forordet. Nu har I hørt en historie, som jeg jo ikke engang kunne høre, men som jeg glæder mig til at høre bagefter. Nana, René, Dennis, Andy og Lars, hvad tænker I, når I hører den her og de andre historier, I har hørt fra hinanden? Jamen, jeg skal nok starte med at byde ind. Så starter du, René. At med hensyn til det, Sandra siger med at blive mødt i øjenhøjde, det kræver de mennesker, der er omkring dig, at de har ressourcerne til at kan gøre det. Og som systemet er nu, og har været i mange år, i hvert fald i min del af systemet, der har man presset citronen så meget, at de kolleger, det kalder jeg stadigvæk politifolkene, der kommer ud,
de er så trætte og så slidte, de fleste af dem, at de har ikke overskud til de borgere møder. Og det er virkelig ikke uden vilje, fordi dem, der bliver politifolk, og folk, der er offentlig ansatte, de fleste, de gør det altså ikke for lønnen, de gør det, fordi de gør en forskel. Så det er et sted, man bør starte med at kigge. Må jeg bryde ind på den der? Ja, du må, Andy. Fordi det er netop ligesom du siger også med politifolkene, det er nemlig ikke kun der, det er også fængselsbetjentene og sådan noget. Det er jo ikke kun fangerne, som der lider under systemet, som der er i dag. Det gør fængselsbetjentene også derinde. Der er mange af dem, der faktisk har lyst til at hjælpe, men de får hverken ressourcer eller hjælp til det fra statens side af. De får faktisk bare bevilget mindre og mindre, og der kommer større og større overbelægning, altså det holder bare ikke i længden. Ja. Det var bare lige det. Men altså, så bliver jeg nødt til lige at bryde ind her, fordi det forstår jeg godt, og den snak kan man altid tage, og det er klart, at hvis vi havde lidt mere politi, og lidt flere fængselsbetjente, og lidt flere socialrådgivere, og lidt flere psykiatriske sengepladser, og lidt mere af det hele, så ville det sikkert være godt, men altså, dels så er heldigvis de fleste danskere i beskæftigelse, og pengene skal også tjenes, alt det der. Det skal ikke være noget forsvar, men det, jeg leder efter, det er, hvor er det, vi kan gøre nogle ting helt anderledes, ikke? Altså fordi, Andy, hvis du ikke var kommet i fængsel, hvis du var blevet grebet, da du var 15 år, så havde der ikke været det der pres på den fængselsbetjent. Hvis nogle af de piger, der går på gaden og prostituerer sig selv, de kunne gøre det uden at kriminalisere sig, altså så ville der være et mindre pres på politiet. Så, altså, og det er ikke fordi, jeg ved godt, at det her handler selvfølgelig også ligesom alt muligt andet om ressourcer. Men jeg synes bare, det kunne være interessant også at tale om, hvis ikke det kun er det, altså at tilføre mere af det hele, hvor er det så, at vi skal ruske rundt i systemet og tænke det helt anderledes? Altså, jeg tænker på med hensyn til fængslerne. Første gang indsatte, der kommer ind, dem burde man kunne screene og se, om man kan hjælpe, fordi økonomisk vil det kunne betale sig, hvis du går ind og hjælper sådan en person. Altså, bare tænk på, hvor mange penge de kommer til at koste staten og samfundet i sidste ende. Hvor meget ulykke de kommer til at skabe, ikke kun for dem selv, men også for andre. Du ved, det er jo en glidebane. Selvfølgelig skal de gribes før, men hvis du ikke kan gribe dem før, så grib dem inden det er for sent. En, der er før, kommer selvfølgelig an på, hvad du er dømt for, men en, der generelt kommer ind første gang, er en usikker, bange person. Så tænker, hvad skal der ske nu? Der burde man kunne finde ressourcer til, og hjælpe dem, det har også noget med fængselsbetjenten at gøre. Jeg siger ikke, der skal være flere, men jeg siger, at de skal have lov til at kunne hjælpe folk ud. Der skal være noget mere samtale mellem selve fængsler og udslusen af en art. Så kan du få folk ud, de kan arbejde, ligesom du selv snakker om det der sted der, som du oplevede i San Francisco. Men man simpelthen man hjælper folk på vej. Jeg siger ikke, at du skal følge dem hele vejen, men altså, du må godt lige åbne døren for dem og sige, prøv at se her, altså der er også andre muligheder, og det kommer ikke til at koste samfundet penge i sidste ende. Det tror jeg kommer til at første gang man kom i fængsel, der skulle det fængsel, man kom i, det skulle være noget andet, end det fængsel, vi kender i dag. Ja, fordi at hvis at du hjalp folk på den her måde her, så skulle de heller ikke sidde sammen med de generelle indsatte. De skulle simpelthen ud på nogle af deres egne afdelinger, hvor folk har den samme vilje til at komme videre. Og det har generelt folk, men du ved godt, når du kommer ind, og så møder du lige pludselig nogle mennesker, du ved, så spiller rouletten, og så begynder du at lege russisk roulette. Yes. Men flere ressourcer betyder vel heller ikke nødvendigvis bare flere ansatte. Der skal vel måske også flere ressourcer til at gøre tingene på en anden måde. Dennis, hvad siger du op ved dig? Er det ansatte, du mangler, eller mangler du ressourcer til at angribe hele situationen på en ny måde? Jeg synes godt, vi kan bruge flere ressourcer, men det er ikke kun medarbejdere. Altså, det må jeg alle indrømme. Og nu kan det godt blive upopulært for at sige det, men jeg synes jo, man skal kigge på at indrette systemet langt mere efter borgeren. Ikke? Altså, vi har jo åbningstider og ydelser, som passer rigtig meget til medarbejdere. Og det er jo selv en del af, det håber jeg alle, der lytter, også hører. Men det har vi. Altså, det er jo sjovt, at man i misbrugsbehandlingen kan komme til samtale næste torsdag, hvis du er ædru kl. 14 på mit kontor. Det er sikkert det der, man motiverer i almindelig åbningstid. Jeg tror, vi kan gøre langt mere. Det er jo, vi kan jo...
Altså, start med også at sige, at hvis du er hjemløs, så er det altså ikke acceptabelt, at man bliver afvist til en forsorgsplads, fordi man er misbrugende. Det er der stadigvæk. Majoriteten af forsorgshjem i Danmark forlanger faktisk rusfrihed, eller at man arbejder meget skarpt med at nedsætte sit forbrug. Der er sådan nogle små håndtag, lave ting med folk, der vi sagtens kunne skrue det ind langt mere efter borgeren og hurtigere. Det er jeg sikker på. Det store greb for mig, det vil være sådan noget som narkotisk lovgivning. Og begynder at ændre noget der. Det kan virkelig rykke nogle ressourcer rundt, som kan bruges mere fornuftigt. Det kan også afstigmatisere en hel gruppe, og måske få blikket væk fra de der meget lineære løsninger. Bare du bliver afruset, så er du nok ikke hjemløs længere. Ikke? Der ligger noget der. Det store politiske opgave kunne godt være der for mig. Nana? Ja. Altså, det er efterhånden nogle år siden, at jeg dristede mig til at sige første gang, jeg gider simpelthen ikke at høre mere om, at alle mulige bare skal have flere penge for at lave mere af det samme, der ikke virker. Jeg er simpelthen så træt af det. Det er nogle helt andre greb, vi skal have fat i. Vi skal kigge på, hvad det er, vi laver. Vi hørte vidunderlige Sandra fortælle om behandlingsskader. Vi kunne starte med at holde op med at bruge penge på behandlingsskadede mennesker, som vi så skal fikse bagefter, ikke? Narkotikapolitikken, og det er store dele af Renés afdeling. Den skal væk. Den laver ikke andet end uro på Vesterbro. Den påfører de allermest udsatte skader, fejlinjektioner, som fører til alvorlige infektioner. Skal de indlægges til hvad, Lars? 14, 16, 18.000 i døgnet på infektionsmedicinsk afdeling, fordi de injicerer lynnes hurtigere. Sådan noget. Lad os få et eller andet forum, hvor vi får ryddet op i alt det, der koster og i virkeligheden skader. Så vi kan komme hen til at holde op med at skade. Og der skete jo faktisk noget meget interessant lige i slutningen af din sidste statsministerperiode, Lars. Ikke? Fordi justitsministeriet svarede i forhold til kontrolpolitikken, som skønnes at lægge sig på et sted mellem 75-80% af de samlede ressourcer, så er der ikke ret meget tilbage til at hjælpe folk for. Og der bliver din justitsminister Pape spurgt, er der overhovedet noget, der indikerer eller dokumenterer, at et forbud begrænser brugen af stof? Og svaret lyder, at Justitsministeriet er ikke umiddelbart bekendt med eventuelt materiale eller referencer, der dokumenterer eller sandsynliggør, at der er en sådan sammenhæng. Altså, der er simpelthen ikke evidens for det, vi gør. Vi skal have ryddet op i den der fejlplacering af ressourcerne. Flytte rundt på tingene, rydde op, holde op med at skade, do no harm. Det skal simpelthen være overskriften. Vi skal holde op med at behandlingsskade. Det bruger vi penge på. Lad os rydde op nu. Og få gjort tingene på en god måde. Blive enige om problemforståelsen, række ud til folk, der ved noget om det, og finde på løsninger, der faktisk virker. Kunne vi ikke starte der, før alle hylder op om at få flere penge til at gøre mere af det samme? Det er der virkelig brug for. Der bliver nikket meget på skærmen. Lars, du har jo både siddet derinde, og det er jo også en kritik af nogle af de ting, der er foregået der. Ja, og det er en berettiget kritik. Altså, det er jo, jeg afslører ikke nogen hemmelighed over for Nana, men måske for resten af verden vil jeg sige, at jeg er tilbøjelig til at være meget enig. Altså, og det er jo et af de steder, jeg sagde også tidligere i vores møde her i dag, hvor jeg selv har renonceret og set for firkant på tingene. Ikke? Altså, og jeg bidrager meget gerne til, at vi får moderniseret vores narkotikapolitik. René var også inde på det. Altså, vi skal jo finde den der balance, hvor vi ikke... Vi skal jo ikke frigive narko, og vi skal jo ikke sige, det er bare fint og sådan noget, og vi skal stadig komme efter bagmændene. Men jeg tror, at vi med fordel kunne prøve at sætte noget op, hvor vi får identificeret de relativt få mennesker i forhold til de små 6 millioner mennesker, vi er i Danmark, som har det her problem helt, helt tungt, og finder en anden måde, hvor de kan håndtere deres misbrug. Uden at skulle kriminalisere sig. Altså, det vil jeg meget gerne være med til. Og har brug for hjælp fra Nana eller andres side til at få formuleret det her helt præcis, så det kan få politiske bæreevne. Hvordan vil det have ændret? Jeg ved, at når man er ude i Danmark og taler med folk, som de er flest, og sådan er det jo tit, altså hvis man sidder langt fra Vesterbro, så kan man skarpe holdninger.
de steder, hvor man bor, hvor der ikke er nogen med anden etnisk baggrund, så kan man rimelig skarpe holdninger til det. Det hele bliver desværre, hvis det kommer tæt på. Men det må vi jo tage på os. Altså, hele ideen med det her politiske projekt, det er jo ligesom at insistere på, at nu skal vi gøre det, der virker, også selvom det ikke er populært. René, nogle af de her tanker, ville det have hjulpet din dagligdag på Vesterbro? Ja, det ville det da. Og jeg lige starte med at gå Nana lidt i rette. Hun siger, at vi er skyld i fejlinjektioner og sådan noget. Det kan jeg ikke genkende. Jeg kender ikke den narkobetjent, der nogensinde har taget stof ud af hånden af en misbruger, og slet ikke en kanyle. Tværtimod starter vi altid med at sige, hør her, vi tager det ikke fra jer, det er ikke jeg, vi er efter. Det eneste tidspunkt, vi gør det, og det er ikke, når de vil fikse, det er, hvis de lige har købt, og vi skal tage det stoffet, for det skal holde i retten. Jeg kender ikke narkobetjent, der nogensinde har skrevet en besiddelsessag, som I hører, for den skal stå alene. Når det er sagt, så som jeg har sagt tidligere, så er det ikke misbrugerne, vi skal være efter. Det er bagmændene, og dem skal vi slå knaldhårdt ned på. Og så skal vi hjælpe dem på gaden. Og de skal hjælpes, når de er klar til at hjælpe, ligesom Dennis siger. Ja. Og ligesom Dennis siger. Og det er virkelig, virkelig vigtigt. Og så vil jeg godt lige vende tilbage til Andy. Og respekt for, at du stiller dig frem, Andy. At nu prøver jeg jo selv at få en dom og stå der som første gang kriminel. Det er sgu ikke nemt at sige, men det gjorde jeg. Og jeg har jo aldrig nogensinde set systemet fra den side af. Og så der finder jeg lige pludselig ud af, hey, der er noget, der hedder sagsomkostninger, og der er penge, der skal betales tilbage. Ordentligt, at det er sådan, du har en plettet straffeattest. Og der er jeg så meget på Andys hold, hvor man siger, vi er nødt til at finde en løsning på de her førstegangskriminelle. At de ikke skal både komme ud med en plettet straffeattest, det er måske okay. Men vi er nødt til at screene dem, og vi skal måske også lige overveje, at man ikke skal have en gæld på imellem 300.000 og en million, når man kommer ud. For hvordan skal man så rejse sig og finde motivation til at komme videre i livet? Der er ikke så meget andet. Jeg har sådan lyst til at... Jeg går da ud fra, at du gerne vil svare, ja. Ja, jamen, altså, ja. Jeg har været her i over 20 år. Jeg har filmet jer. Jeg har så meget på jer. Lad nu være. Der er foregået alt muligt, der ikke er godt. Og noget af det fremgår også i din bog. Ikke? Vi har et problem også, når politifolk i civilet forestiller sig, at de skal være socialarbejdere. I har simpelthen ikke de faglige kompetencer. I snakker clean. Og sender folk i stoffri døgnbehandling og synes, det er løsningen, og de dør pausedødsfald inden for 14 dage efter, der stiger dødeligheden med helt op til en faktor 38. Det er ikke løsningen. Det her, det er langt mere komplekst, og det skal gribes individualiseret an, og I har ikke de faglige kompetencer til at lege socialarbejdere. Så lad endelig bare nogle af de ressourcer overgå til nogle af dem, der ved noget om det. Det synes jeg er vanvittigt vigtigt. Og så igen, det er bare drønt komplekst. Hvordan definerer du en bagmand? Hvis du tager det forskningsstudie, der ligger, som du godt nok kritiserer i Berlingske den 11. marts, Evi Fransens doktorafhandling fra København, der opgøres bagmænd i promiller. Det er promiller, I tager af bagmænd. Det er ikke den måde, I fanger dem på. Det er altså ikke ved at fise rundt på Vesterbro og jage stofbrugerne og gøre dem skide bange for, om I tager deres næste fix. Fordi det er det, der i virkeligheden er tale om. Og det er derfor, de har jaget stoffet ind i venen for ikke at nå at få det konfiskeret. Og det giver altså bare nogle problemer. Hvis I holder jer til helst evidensbaseret politiarbejde, det findes faktisk også som koncept, og I så lader andre fagfolk tage sig af det komplekse fænomen rusmiddelafhængighed, så tror jeg bare, at vi kommer meget bedre ud af det. Og i det øjeblik, selvfølgelig nogle af alle de ressourcer, der ligger derovre. Men okay. I det øjeblik, at en politik, som det Lars for eksempel her taler om, ville blive indført, så ville politiet jo også få nogle fuldstændig andre opgaver, og måske oven i købet skulle være færre på Vesterbro og være andre steder i Danmark. Så lad os forlade den diskussion der, medmindre du lige skal have ordet, René, og lige have lov til trods alt at komme tilbage til Nana. Nej, men prøv at høre, jeg har ikke noget problem med Nana for det sidste ord. Så værsgo, Nana. Jamen, den har hun fået. Ja. Hvis I alle sammen skulle forsøge at pege på en løsning på det her, der har været masser af forskellige gode historier i aften, der har været rigtig mange, også fine anekdoter fra alt det arbejde, I gør derude, eller det, man har oplevet på egen krop.
Lars peger på nogle løsninger her, I har selv peget på nogen undervejs. Hvad opfatter I som noget af det vigtigste, vi skal gøre ved det her område, hvis vi skal have et bedre fungerende Danmark, også for dem, der har behov for, at Danmark faktisk er der? Vi kan starte med Andy, og så gå den vej hen. Ja, det kan vi godt. Altså, jeg er faktisk enig i, at jeg synes, at det var på narkotikaområdet, at det skal faktisk blive mere statskontrolleret. Altså, du ved, jeg synes, det skal være okay, at folk kan få, fordi at det var, at det, altså, du ved, som Nana selv siger, de kommer aldrig nogensinde til at fange bagmændene på andre måder, end hvis man faktisk rammer dem der, hvor det gør allermest ondt, og det er det ved, at du, altså, at du hjælper dem, som der faktisk, hvad kan vi kalde det, giver dem deres penge, ikke? Og det kan du kun ved, at du går ind og griber en anden på en anden måde. Sandra, hvis du blev socialminister i morgen, hvad vil du så hurtigst muligt få lavet om? I hvert fald den her tilgang, både i psykiatrien, men også ude i socialpsykiatrien og sådan på bosteder generelt, det her med, at man fokuserer på menneskets, altså på borgernes, hvad hedder det, diagnoser og deres symptomer frem for, hvem de er som menneske, det synes jeg er grundlæggende et problem, vi har. Og der kunne jeg godt tænke mig at ændre, at for det første, så er dem, der arbejdede med udsatte, at de fik noget mere supervision, fordi det har jeg faktisk undersøgt, der er rigtig mange, der er ikke på supervision, der er rigtig mange, der går ned med stress, men jeg har været nysgerrig på, hvorfor er det, jeg har så mange forskellige personer inde omkring i mit forløb, for eksempel, ikke? Og hvad hedder det, så, hvad var det, du spurgte, du bliver lige nødt til at gentage spørgsmålet igen, fordi jamen, nogle gange, der tager jeg tråden. Lige før, der gjorde jeg dig til socialminister, og tænkte, at, ja, okay, at det ville du nok kunne klare. Hvad vil du gøre som det første, spurgte jeg? Okay, super, tak. Jamen, altså, og så helt klart det her med, altså, jeg så lige før i kommentarfeltet, der var nogen, der skrev, at det her med, at man har mulighed for medicinfri behandling. Jeg synes, der er rigtig meget fokus på, at når vi fejler noget, altså, nu kan man sige, altså, når vi fejler et eller andet, og uanset om du har været udsat for overgreb, ligesom jeg har, eller om du har bare haft en svær opvækst, eller om du ikke har haft en svær opvækst, så synes jeg, at det er et problem, at man ikke kan få lov til selv at vælge, hvad for en behandling man gerne vil have, eller man tænker er fornuftigt, at man har noget medbestemmelse. Der er alt for lidt medindflydelse på, hvad for noget behandling. Der, hvor det begyndte at gå godt for mig, det var også der, hvor sagsbehandleren begyndte at spørge, Sandra, hvad har du brug for? Hvad tænker du, der kunne være fornuftigt i forhold til altså, at løse den her? Altså, hvad vil du gerne have i din hverdag? Hvad har du brug for at bidrage med? Altså, fordi noget af det, jeg også synes, at man har glemt lidt, ikke også, det er, når man, altså det her med, at altså, jeg har haft virkelig et behov for at kunne være en del af samfundet og kunne føle, at der kan man sige, at jeg kunne bruge mig selv til noget, at kunne gøre nytte og have nogle opgaver, fordi, og jeg synes, der bliver for meget fokuseret på, at folk, som er indlagt på psykiatrien eller er i systemet af en eller anden årsag, at jamen, så er der bare det galt med dem resten af deres liv, og så kommer du ikke videre, og jeg vil bare lige sige, at jeg fik en diagnose, der hedder skizofreni. Den har jeg ikke i dag. I dag, der har jeg kun posttraumatisk stress. Og det, jeg også synes, er et problem i systemet, det er, at man fokuserer på diagnosen, i stedet for at tænke, når det kunne være, der var en logisk årsag til, det var, at personen havde det skidt. For eksempel, nu har jeg talt med mange psykologer og terapeuter og sådan noget, der siger, jamen, du reagerer jo helt naturligt på noget unaturligt, du har oplevet. Ikke også? Altså, der synes jeg, at man glemmer lidt at kigge på det hele menneske. Så hvis jeg var socialminister, går lige at runde af, så var det det, jeg ville ligesom lave om på. Og sådan, så man kigger på det hele menneske, ikke bare tænker, jamen, du har angst, så du skal have medicin, eller du græder for meget, eller så er du for glad, og så må man ikke have planer for fremtiden, fordi så er du for manisk, eller så er du for et eller andet, i stedet for at kigge på, jamen, hvis den her person har det godt med den her løsning, jamen, så er det jo godt at fred være med det. Så går man efter det, og ikke efter sin egen. Ja. Dennis, kunne det være noget at have Sandra som socialminister på det her? Fordi det, hun jo i virkeligheden siger, det er den bedste form for behandling. Det er forskelsbehandling. Ja, det er jeg enig med hende i, og vi skal kunne tale om det, der sådan er politisk ukorrekt. Det er jo det, der er folks lorteliv. Det er det, vi skal have frem i lyset, så vi kan snak med dem om, hvad har du lyst til at ændre, og hvad har du ikke lyst til at ændre. Men jeg vil godt lige have lov til at nævne også, at jeg synes, at ja, hvis det var mig, der er socialminister, så ville jeg jo
tror jeg, printe en lang liste ud over, eller den vil faktisk ikke være så lang over folk, der var i risiko for at blive hjemløse, for vi ved godt, hvem det er. De har debut i misbrugspsykiatrien, eller misbrugsbehandling, eller psykiatrien, 5-7 år, før de kommer ud af os. Det er typisk mænd, og de er også kriminelle. Og den liste er altså ikke så vanvittigt lang i Danmark. Der tror jeg godt, vi kunne gøre noget ekstra, inden de ender ud med mig. Det er jeg ret sikker på. Og det er der sådan... ja, det er nu bliver der skrevet af en, at vi arbejder for lidt evidensbaseret. Og det, vi vil undersøge alt muligt, men vi laver tit ikke nogle politikker eller nogle sociale forestillinger ud fra det, ligner det for mig. Der er masser af viden tilgængelig. Vi kunne godt handle lidt mere på det. Nana, forskelsbehandling. Vejen frem. Ja, det er strålende. Vi skal bare, helt som Sandra siger, møde hver eneste individuelt nysgerrigt, ydmygt. Og jeg taler om dem, som ikke lige er lykkes med at skabe et individuelt oplevet godt nok liv. Det er dem, vi skal hjælpe. Og jeg mener også, at jeg savner politikere, der siger, i en ressourcebegrænset virkelighed må vi starte der, hvor hjælpebehovet er allerstørst og mest komplekst. Det savner jeg simpelthen. Der er ikke fokus på det. Det er sådan, det er middelklassen, der har indrettet velfærden, som om det var middelklassen, der skulle bruge den. Men folk har andre, og at der er nogen, der simpelthen lider så voldsomt, at de har brug for en specialdesignet, ydmyg indsats, hvor man lytter. Og så er jeg dødeligt træt af den der politiske offergørelse. Det der med hele tiden at opfinde nye ofre. Overlad det nu til menneskene selv og definere, hvad de er offer for, og hvad de kunne have brug for af hjælp for at kunne opnå et højst muligt funktionsniveau. Og derfor kan vi godt tænke alt muligt. Det gjorde Lars Løkke jo også, da han sad som statsminister. Lars, det var 2025-planen, jeg tror den kom i oktober 16. Så var der socialt frikort med. Og det var lige pludselig et nyt arbejdsmarked for mennesker, der aldrig har været i arbejde. De kunne hente en skilling og noget meningsfuldhed, og der var nogen, der ventede på dem, og de kunne skabe deres egne jobs. Det var genialt, så vi kan godt tænke lidt, men det skal specielt designes for, at så komplekst ramte, så udsatte mennesker, faktisk kan få gavn af det. Og det er der, vi skal give køb. Og der skal vi inddrage dem, det handler om. I politikudvikling, når vi tilrettelægger de sociale tiltag. De skal være med, de skal lyttes til, de skal høres på. Fordi alle os, der ikke har haft så besværlige liv, vi kan have svært ved at regne ud, hvordan den skal skæres for at komme til at fungere. Og jeg taler jo ikke om legalisering af narko. Jeg taler om regulering. Jeg taler om at få mest mulig kontrol frem for det totale kontroltab, vi har nu, hvor hvem som helst kan købe hvad som helst, hvor som helst, også oppe i det nordjyske. Alt kan skaffes overalt. Jeg taler om at regulere, reducere skader, få mest muligt styr på det. Og ja, Andy, du har så ret. Det er de allermest udsatte, der er store aftagere. Det er 75-80% af de illegalt solgte forskellige rusmidler. De går til de allermest udsatte. Så hvis vi kunne hjælpe dem, så kunne vi virkelig genere underverdenen. Tak. Og Lars, nu har du siddet her og lyttet, også talt, men også lyttet i halvanden times tid. Hvad har du fået ud af de ord, der er sagt? Jamen to ting. Altså for det første bliver bekræftet noget, jeg egentlig altid har ment, og det kan jo være lidt farligt. Men altså, og det gamle slagord lød, altså mennesket før systemet, ikke? At vi skal sætte individet i centrum. Og det er der også rigtig mange, der skriver på chatten. Og det skal vi så også gøre, selvom nogle af de individer, vi snakker om her, det er nogen, vi har svært ved måske at forstå, fordi en anden har jo nogen pointe, når hun siger, at og jeg forsøgte også at sige det til en start, at vi har jo indrettet et fantastisk velfærdssamfund, men det hviler jo ligesom på, at vi kan finde ud af at navigere rundt i det. Og hvis man er marginaliseret, fordi man har diagnose eller misbrug, eller bare et helt andet værdisæt, så kan man ikke navigere rundt, og der skal vi passe på, at vi ikke bare lægger vores egne normer ned over det. Så mennesket frem for systemet, det genbekræfter det mig i. Det har du altid ment, men på trods af det, så har jeg også været i politik i mange, mange år og været med til at lave systemer, hvor mennesket ikke har været i centrum. Ikke? Og derfor er det sådan en anden ting.
Det er selvfølgelig, hvordan gør vi det her? Det er også derfor, jeg har været insisterende spørgende hele aftenen igennem. Det er fint, det er med flere ressourcer. Men hvad er det, vi skal lave afgrunds? Hvad er det, vi mere grundlæggende skal lave om? Fordi jeg tror, man er nødt til at lave nogle vrid, hvor det ikke bare er, at man går og piller lidt ved skruerne. Jeg tror blandt andet det der med vores narkopolitik, som flere også har været inde på, at nytænke den, det kunne være en vej frem. Jeg tror meget på det der, som vi også har snakket om, at findes der en måde, hvor man kan frisætte nogle af de her mennesker fra at være folk, der skal løbe fra Herodes til Pilatus og være deres egen proceskonsulenter til i højere grad at kunne henvende sig et sted. Jeg tror på, at vi er nødt til også at nytænke, hvor det sted skal være. Jeg tror på, at frivillige organisationer eller andre organisationsformer end sådan det offentlige system måske kan noget mere i empati og medfølelse og forståelse. Så kunne man delegere ansvaret for nogle af de her borgere ud til nogle enheder, som påtager sig et ansvar for at forvalte de her menneskers liv i samarbejde med dem, så kunne det måske være vejen frem. Men det er jo sådan strøtanker, og derfor vil jeg også bare sige, at hele ideen med det her, det er jo så at prøve at omsætte strøtanker til handling. Og vi har jo en gruppe, der er sat i gang, som handler om det emne, vi har diskuteret i aften, hvor nogle af netværkets medlemmer, som Andy er for eksempel selv med, sidder og arbejder med de her ting, og vi har jo brug for indspark, så jeg håber også, at nogle af jer, der har været med i panelet her i dag, og dem, der har siddet og lyttet med, og som har sådan helt konkrete forslag til, hvad man kunne gøre, at de vil lade os det vide, fordi det skulle gerne munde ud i, at vi kan altså stille nogle helt konkrete politiske forslag til, hvordan vi får en mere moderne, gennemtænkt narkopolitik, for eksempel. Og med de ord, som blev de sidste, tusind tak for i aften. Tak René, tak Nana, tak Dennis, tak Andy. Og i høj grad tak Sandra for, at du reddede mig, min redningskvinde, ud over alle grænserne. Nettet går i Restrobænge, så kan man simpelthen regne med dig. Også tak til dig, Lars. Det var også rart, at du var med. Det her, det gør vi jo altså hver onsdag 19.30, og som I ved, så er det jo påske i næste uge. Det betyder ikke, at vi holder fri, fordi politik holder aldrig rigtig helt fri. Så på næste onsdag, der tager vi måske et emne, som er knap så politisk, eller det skal vi i hvert fald finde ud af, om det er. Vi kunne godt tænke os at debattere tonen mellem os alle sammen. Måden, den sort-hvide snak, vi konstant har med hinanden. Det kan være på nettet, det kan være pressens hårde tone. I det hele taget, det her samfund, som jo altså betyder, at vi er nogen, der har fundet sammen. Hvordan kan vi tale bedre sammen, og hvordan kan vi skabe et samfund, hvor vi vil hinanden, trods en masse forskelligheder. Og det handler måske, ender måske præcis ved samme overskrift, som vi har haft i aften, at den bedste behandling, det er forskelsbehandling, så skulle vi måske også behandle hinanden med frihed til forskellighed. Det er på næste onsdag kl. 19.30. Tusind tak til jer alle sammen. Tak til jer, der også så med på Facebook. Det her, det er altså det politiske mødested. Gå ind på larslykke.dk og meld dig til, hvis du vil være med i det her netværk. Vi ses om en uge.